Nikolaj Krav og Lukas Andersen, en sejr over herlig aften. Kan I prøve at sætte ord på kampen, som I ser det i dag? Du starter bare med det. Ja, jeg synes faktisk, vi kommer meget godt ud i første periode. Og jeg synes også, vi har momentum i første. Jeg synes også, vi kommer godt ud i anden. Og spiller faktisk to rigtig gode perioder, og så lukker vi så ind i kampen her til sidst i tredje, hvor de får noget powerplay. Og lidt af hvert. Og så er det bare dejligt, at vi kan køre den hjem til sidst. Med samme syg, du har, Nicolai. Ja, jeg er meget enig med, hvad Lukas siger. Jeg synes egentlig over, at vi spiller god første anden periode, men i tredje periode bliver det sådan lidt. De får et mål og kommer lidt tæt på, men tre point. I er jo to sjællandske drenge, der har taget nordpå, og det går godt for jer. I laver også et par mål i dag og på sidste til hinanden. Det ser ud som om, I har fundet en rigtig god kemi. Ja, det synes jeg. Det må være noget god gamle rødovre-kemi på de gode gamle dage. Tror jeg noget, som det kører godt lige nu. Specielt det ene mål, synes jeg, var lidt af en perle, hvor den spillede ind til et lille chip eller en styring. Er det noget, som der bare ligger fra gamle dage, eller er det noget, I har trænet specielt på? Ej, jeg tror sgu bare, at Emilie lige var derude. så får jeg lige afløbet. I siger selv, at I har godt styr på de to første perioder. Der går der lidt gummiben i den til sidst. Det virker som om, det bliver lidt nervøst, specielt lige efter scoring til 3-4, og det bliver time-out. Hvad får I at vide det, og hvordan er det? Ja, jeg tror, vi bliver lidt passive, og tror måske, at vi har vundet, og så får de en pind. Der skal vi bare blive med at spille hockey og spille vores spil, men det sker jo nogle gange, og heldigvis så står vi her med 3-5. Og igen to sjællandske drenge, der tager nord på. Hvordan det må være lidt af en kulturforandring, uden at skulle sige noget negativt om det nordjyske. Hvordan er det at komme derop? Ja, det er fint nok. Der sker sgu ikke så meget oppe i havnen, men det sker også, det er sgu meget hyggeligt. Vi bor sammen, så vi laver mad sammen og tager til træning sammen hele tiden, så vi er nærmest sammen hele tiden. Så det er hyggeligt også deroppe. Tusind tak skal I have. Selv tak.